Hej, og Bamse. Jonas. Ja? Du sagde noget, at Kaj og Bamse skulle et specielt sted hen. Hvad kunne du godt tænke dig? Ja, de skulle til det... De skulle til det brusende stormvejr. Nej, det lynende stormvejr. Det lynende stormvejr. Det var fordi julemanden var faret vild i år. Og så skulle de ned og hjælpe ham med at komme fri. Fordi han måske er... Jamen, hans kæne går jo i stykker. Nå, så de møder julemanden, og så er han faret vild, og hans kæne går i stykker. Ja, så er de jo nødt til at hjælpe ham med gaverne. Og så tænkte jeg, hvor skal de hen i eventyrland? De bruges det lynende stormvejr. Ja, men de møder det lynende stormvejr, det kan vi godt sige. Men måske er de på vej ud til noget, der skal lyde lidt julet. Julekløften. Julekløften. Eller... Jeg har en rigtig god idé. Nej, jeg har en rigtig god idé. Okay, må jeg høre din idé først? Skulle ikke til et land, hvor der er masser af juletræer med pynt på? Jo, det kunne vi godt sige. Hvad med det? Men hvad hvis de skulle hen til Rensdyrsletten? Ja, yeah, fordi... det vil jeg ikke. Jeg vil gerne have, at de går her til det. Men de flyver, også over en masse juletræer, Daniel. Men på Rensdyrsletten, det kunne jo være der, at julemanden fandt sin rensdyr. Ja, yeah, og det kunne også være der rensdyrmaden var. Og skulle vi lege, at rensdyrene de spiste juletræ. Altså, de der grænmål, som du sidder på et juletræ. Det spiste grænne, er det spiste rensdyrene? Ja, og hvad skete ja, så? Okay. Og der var masser af rensdyr, så der var også masser af mad. Mm. Så der var masser af juletræer. Det er en aftale. Og fortæl. En adventssøndag i december, da gik Kaj ind til sin far. Og så sagde han, far, ved du hvad, jeg skal på juleeventyr i dag. Ah, hvad skal du, sagde hans far. Jamen det er fordi, jeg skal ud til eventyrland, fordi at jeg har hørt, at der er rensdyrsletten. Og på rensdyrsletten, der er der en masse rensdyr. Og juletræer. Og juletræer. Jeg har hørt, at julemanden, han har brug for 2 nye rensdyr til sin kane, og han skulle hente dem i rensdyrsletten i dag. Jamen, hvad venter du så på, så hans far afsted med dig? Og så skyndte Kaj sig ind til Bamse inde på værelset, og Bamse han sad med benene over kors og læste i Anders Sandblad. Og han var så fordybet, han slet ikke så, han opdagede slet ikke, hvad hedder det, at Kaj kom ind. Eller det vil sige, at han opdagede det faktisk, men han var så fordybet, at han ikke var forberedt på det. Han sad bare og læste en god historie, men så bullerede Kaj ind ad døren og sagde, vi skal til eventyrland, vi skal til eventyrland, vi skal til eventyrland. Ja. Og Bamse han smed sit Anders Sandblad fra sig, som om han blev overfaldet af 1000 skeletter. Hvem kommer? Hvem? Hvor er mit sværd, mit skjold, min økse? Hvad skal jeg gøre? Hvem skal jeg binde knude på? Nej, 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 nej. Bare rolig, Bamse. Vi skal afsted til eventyrland, og vi er travlt. Hvad skal vi? Hvorfor har vi så travlt? Det er fordi, vi skal ud på rensdyrsletten, fordi julemanden kommer og henter 2 nye rensdyr, og det vil jeg så gerne se. Jamen, lad os da skynde os. Afsted med os, sagde han, og så kastede han sig ud af sengen og løb ud af døren. Og Kaj, han stod men tilbage. Men skulle han ikke pakke også nogle ting? Han glemte helt at pakke nogle ting, og Kaj, han tænkte, om så pakker jeg da min rygsæk selv. Og så smed han sin trylledrik, som egentlig bare var en flaske rød. Han skulle jo have sin trylledrik med. Ja, så smed han sin trylledrik, som egentlig bare var en flaske rød saftvand ned i tasken, og så for han ud i haven, ud til Kaj, eller ud til Bamse. Kun bruge det? Kun trylledrikken? Synes I, at han skal have mere med? Nej. En vennepistol? Nej. Og et skudder, som der vil smide pil ud. Så skal det jo være, hvis han vil give julemanden noget. Kunne I tænke jer, at han gav julemanden noget? Nej. Nej. Så får han ud i haven, og sammen med Bamse, så kravler under stakittet ud i krattet, hvor at mælkebøtterne er kæmpestore, tislerne er græsset, og så kaldte de på blåmejsen. Blåmejs! Blåmejs! Og så hørte de vingerne suse med det samme. Og blåmejsen landede lige ved siden af dem og sagde, hold da op, I er forpustet, I er travlt. Lad mig gætte, vil I gerne til eventyrland? Ja,
Og med det samme, sagde Kaj, for vi har hørt, at julemanden er på vej til rensdyrsletten oppe i Eventyrland. Han skal have 2 nye rensdyr, og det vil jeg gerne se. Okidoki, skynd jer at hoppe op på min ryg, sagde Blåmejsen. Og så hoppede de begge to op på ryggen, og så sagde det wush, da Blåmejsen skød op igennem krattet og forbi alle træerne og op i skyerne. Og op oven for skyerne. Når han egentlig, når Blåmejsen egentlig er flyvet over, inden julemanden kommer derover. Det må vi høre. Og så fløj de afsted mod Eventyrland, og ud af tågen, der kom det lige pludselig. De kunne se hele Eventyrland, ishavet og heksehulerne. Men de kunne også se en langstrakt slette, som strakte sig fra en stor skov fyldt med juletræer. Der hvor juletræerne stoppede, der startede der pludselig en slette. En slette, det er en det er et noget land, hvor der ikke vokser nogen træer. Og det var ligesom om, at når de fløj over af alle juletræerne, så kunne de se, at nede imellem dem, der var der nogle små nisseagtige små væsener, som gik og pyntede juletræerne. Og Kaj, han pegede ned og sagde, se Bamse, de er ved at pynte op til jul. Hvem pyntede op til jul? Det gjorde også nogle små nisser. De løb i hvert fald rundt med røde huer dernede. De kunne se nogle nisser, der løb ned og puttede julehjerter på. Og julekugler og guirlander og flag. Men de kunne også se ude på sletten, at der var en masse rensdyr, som stod og nipsede alle af juletræerne. Ej, hvad laver de? Sagde Bamse. Prøv lige at se rensdyrene. De spiser af juletræerne. Ej, hvad er det for noget? Sagde Kaj. Og så landede Blåmejsen lige ved siden af alle rensdyrene. Hvor mange rensdyr var der, Jonas? 20. Det var ikke en så stor flok. Der var 20 rensdyr, men de gumlede alle sammen på de fine... Nej, jeg vil have, det var en stor flok. En stor flok. Hvor mange skal der så være? 50 Eller 100. 100? 100, ja. 100. Der var 100 rensdyr. Og de nipsede alle sammen af de grønne juletræer. Alle dem, der ikke havde pynt på, som stod ude ved slettens grænse, der bed de af de der grønne skud. Åh, det smager så godt, sagde et af rensdyrene. Nu har vi spist lav og græs i så mange år, så endte vi ikke, at juletræer smagte så godt. Ej, sagde Kaj, I kan da ikke spise juletræerne, de skal jo hjem og stå i folks stuer. Ah, pjat med dig, menneske. Der er der masser af juletræer her. Vi spiser jo bare en lille smule. Det gælder om at være det bedste rensdyr, for i dag har vi hørt, at julemanden kommer og vælger 2 nye rensdyr til sin kane. Og så gælder det om at være sund og stærk. Og vi bliver sund og stærk af at spise juletræer. Sagde Kaj. Julemanden har I hørt, hvornår han kommer? Ah, sagde det indrensdyr, mens det tykkede, juletræer i sig. Han skulle have været her, men det er ligesom om, jeg ved ikke, hvad der er sket, om han er fejlvild eller hvad han er, fordi at han er i hvert fald ikke dukket op, og julemanden plejer altid at komme til tiden. Det var da mærkeligt, sagde Kaj. Har I noget imod, hvis vi sidder her og venter sammen med jer? Nej. Bare I ikke spiser nogen af vores juletræer, sagde Bamse. Jeg kan i hvert fald ikke lide at spise juletræer. Men hvis I har juleslik, eller æbleskiver, eller kleiner, så vil jeg gerne have noget at spise. I rensdyr kan ikke lave mad på den måde. Altså, sagde rensdyret, vi kan jo ikke lave mad. Vi kan jo hverken koge kleiner eller bage pebernødder. Nej, du må ind og spørge nisserne. De har så travlt med at pynte deres juletræer, men jeg er sikker på, at nogle af dem har bagt en brunkage eller en pebernød. Åh, det var en god idé, sagde Bamse. Hvad siger du, Kaj? Skal vi ikke gå ind til nisserne og høre, om de har lavet juleslik? Jo, sagde Kaj. Medmindre, jeg er altså lidt bekymret for ham der julemanden. Hvad hvis der virkelig er sket noget, hvis han er faret vild? Åh, sagde et andet rensdyr.
Han er da ikke far Alvin. Han har jo Rudolf til at lyse for sig. Ja, var der en anden, rensdyren, der sagde. Jeg har hørt, at Rudolf, han er blevet syg. Hammer, sagde Bamse. Siger du, Rudolf er syg? Hvad fejler Rudolf? Jeg ved det ikke. Jeg hørte bare, at han havde fået sådan en forfærdelig snue, ondt i halsen og løbende næse, så han snotter helt ud af sin fine røde næse. Er det jo rød snot? sagde Bamse. Nej, jeg tror bare, at Rudolf han ligger hjemme i sin rensdyrseng, så jeg tror, at julemanden er fløjen uden Rudolf. sagde Kai. Jamen, så kan det jo godt være, at han er faret vild. Vi må op og finde ham, sagde Kai. Bamse. Vi må op og finde ham, sagde Bamse. Jamen, hvordan gør vi det, siger Kai. Jamen, vi har da også noget at flyve på, sagde Bamse. Og så hoppede de op på blommeistens ryg. Og så skød de op i vejret igen. Og blommeisen fløj højt, højt, højt op over rensdyrsletten, så den kunne se ud over hele rensdyrsletten. Det var en kæmpe, kæmpe slette. Sådan en slette helt uden buske og uden træer. Kun græs og græs og græs og græs og græs. Og juletræer. Ej, juletræerne, de var over juletræskoven. Og så pludselig ude i det fjerne. Kai, han pegede. Da han først opdagede det, så begyndte han sådan at pege med sine sådan rystende finger. Han kunne næsten ikke sige noget, så sagde han. Hvad er det derovre? Og Bamse, han kiggede. Det ligner en storm. Og ganske rigtigt. Det var nogle meget, meget, meget mørke skyer, som var ved at danne sig langt, langt, langt ud over slet. Hvad var det, du kaldte den, Jonas? Lynende storm. Sagde Bamse. Det ligner den brusende lynende storm. Det ligner et lynende stormvær, det der. Der vil jeg helst ikke flyve hen. Nej, sagde Kai, men er det ikke den retning, som hvad hedder det, julemanden, han vil skulle komme fra? Mon stormen har ramt ham? Det håber jeg ikke, sagde Bamse. Og så blev de enige om at flyve udenom stormen, og se om de kunne komme om til det sted, hvor stormen hvor stormen havde været. Fordi storm, de flyver jo hen over land og stormer på deres vej hen over land. Så hvis de kunne flyve om bag ved stormen, så kunne det være, at de kunne finde ud af, om de kunne finde julemanden. Så de fløj en stor bue udenom, altså rundt op i luften i Eventyrland. De fløj forbi den gamle ruin, og de fløj over Skeletland, men sørgede lige for at se og kigge ned, mens de fløj over Skeletland, og sørge for, at de ikke blev ramt af nogle knogler, mens de fløj der. Og så lige pludselig så kom de om bag ved stormen, og så de nede i en kløft, langt, langt, langt nede. Der var ligesom om, der var spor af noget træ. Altså ikke sådan et træ, der vokser, men sådan et træ, der måske kunne have været brugt til at bygge en kage. Og der var også, der var noget legetøj, der lå på jorden. Og Kai, han sagde, prøv at se dernede. Kunne det ikke være et spor? Det er i hvert fald et spor et eller andet, sagde Bamse. Og så landede de, blommeisen tæt ved. Og ganske rigtigt, der lå legetøj, ud over klipperne. Og et stykke træ, ligesom om, at det var revet af et fartøj. Og hvilket fartøj, tror jeg, det var? Julemandens kane. Det var julemandens kane. Det er helt rigtigt. Og Kai, han gik sådan ud til enden af klippen og kiggede ned i den her kløft. En kløft, det er sådan en fordybning ned i en klippe. Og så råbte han, hallo, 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 hallo. Nej, der var ekko. Er der nogen? Er der nogen? Er der nogen? Og så hørte han det her, der kom retur. Og forestil dig lige julemandens latter, når han siger ho, ho, og det giver ekko, så siger det ho, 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 ho. Hold da op, der er da vist ingen tvivl om, hvem det der er, sagde Bamse. Det der er julefødtermanden. Og så skyndte de sig at springe ned af klipperne hele vejen ned i bunden af kløften. Og ganske rigtigt, dernede, der sad julemanden på
på sin kane. Og kanen var gået i stykker. Det var ligesom om, at der var rykket noget træ af den. Og så sagde han, Kaj og Bamse, ej hvor er jeg glad for at se jer. Hvordan har I dog fundet mig? Sagde Kaj. Han var lidt forbavset over, at julemand, han kendte deres navn. Så sagde han, det var fordi, vi var over i rensdyrsletten, fordi vi havde hørt, at du skulle have 2 nye rensdyr i dag. Og så var du ikke dukket op, og så tænkte vi om du var blevet ramt af den her storm. Ja, ho, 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 ho. Det blev jeg godt nok. Puha, lige smasken af mig kom jeg. Ho, ho, ho. Og uden Rudolf, som ligger syg derhjemme, så kunne jeg slet ikke finde vej, så jeg for helt vild. Og jeg har jo heller ikke nogen vinduesviskere på min kane, så jeg kunne slet ingenting se, så jeg styrte lige ned i den her kløft. Heldigvis var der ingen af mine rensdyr, der kom til skade. Ho, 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 ho. Mm. Og så kiggede Kaj. Han kiggede frem på kanen, hvor han godt kunne se, at der var en masse rensdyr foran, og de stod alle sammen sådan og så okay ud. Og så spurgte Bamse, jamen, hvorfor er du så ikke fløjen videre, herr julemand? Hvad er der sket med din kane? Åh, sagde julemanden. Det er fordi, at jeg skal have sat det her bræt på, og så skal jeg have hentet det legetøj, som jeg har tabt. Det er jo ikke blevet pakket ind endnu. Jeg er på vej over for at pakke noget af det ind, så det kan blive gjort klar til juleaften. Vil I måske hjælpe mig med det? Åh, det ville Kaj og Bamse godt. Så de sprang op og ned af klipperne for at hente alt muligt legetøj, som julemanden havde tabt. Og Kaj, han hentede også, det stykke træ, der var sat på, og julemanden fandt en hammer og nogle søm, og så fik han det slået på igen. Og da alle julegaverne var kommet i kanen, så sagde julemanden, ho, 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 så tror jeg nok, at vi kan lette igen. Kaj og Bamse, vil I ikke sidde i min kane, mens vi flyver? Må jeg flyve julemandens kane? Ja, undskyld, blommeis. Det er sjovt at ride på en blommeis, men at ride på julemandens kane, det bliver monsterfedt. Og så satte de sig op i kanen, og så sagde julemanden, han gav rensdyrene ordre til at flyve. Men ved I hvad? De havde ikke nok kræfter til at lette, kanen? Sagde julemanden. Hvad i alverden er den af? Hvorfor kan jeg ikke lette kanen? Har vi ikke glemt tryllestøvet? Har julemanden tryllestøv på hans kane? Nej, han plejer altid at smide tryllestøv på rensdyrene, for det kan flyve. Nå, er det rigtigt? Ellers kan det bare gå. Nå. Nej, er det rigtigt? Jeg har glemt at putte tryllestøv på dem. Jeg er da vist ved at blive en gammel julemand. Måske skulle man kalde mig juleollemand. Juleollemand. Ja, sagde Bamse. En rigtig bedstefar. Og så gik julemanden ud. En rigtig bedstefar julemand. En bedste julemand. Og så gik, julemanden ud og tryllestøv på, rensdyrene. Men lige da han skulle til at putte på det sidste rensdyr, så havde han ikke mere tryllestøv. Og så sagde han, nej, nu er jeg ikke sikker på, at vi kan komme op. Jeg tror nok, rensdyret skal flyve, men jeg er ikke sikker på, at vi har nok kraft til at flyve. Hvis bare vi havde en lille ting, der kunne flyve mere. Sagde Kaj, vi har jo en blommeise. Og Bamse. Han blev helt forbavset og betuttet og blev befippet og siger du, at blommeisen skal flyve julemandens kane? Det er jo vanvittigt. Kan blommeisen flyve julemandens kane? Og ganske rigtigt, så satte de blommeisen allerforrest på kanen. Først var der en masse rensdyr, og aller yderst, der puttede de også en rem på den lille blommeise. Og så råbte julemanden, ho, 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 afsted mod rensdyrsletten. Og så lettede de op af kløften. Først gik det langsomt, så lettede den lige så stille fra jorden kanen, og så sagde de, whoosh, og allerforrest op af kløften kom blommeisen, og så hele spandet af rensdyr, og til sidst julemandens kane med julemanden, og med Kaj og med Bamse siddende i. Og så fløj de hele vejen
bag ved stormen og væk fra den, og så landede de lige midt på den store rensdyrslette. Og der stemlede alle rensdyrene sammen kring julemanden, for de håbede alle sammen, at det var de to, at de ville være iblandt de to rensdyr, som blev udvalgt til at trække julemandens kage. Og der var tusindvis af rensdyr. Så rejste julemanden sig op i kagen, og han klappede i sine store hænder og grinede og sagde, ho, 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 hvor er det godt at se jer, alle mine gode rensdyr. Gid, jeg kunne tage jer alle sammen, og vi kunne sætte 1000 rensdyr foran vores kage, eller foran min kane. Men det kan jeg desværre ikke. Jeg kan kun bruge 2 af jer. Og så valgte han 2 rensdyr, som så unge og stærke ud. 2 store, stærke rensdyr. Et pigerensdyr og et drengerensdyr. Og pigerensdyret, Daniel, hvad hed det? Nadja. Nadja. Og drengerensdyret, Jonas? Søren. Søren. 2 super stærke og friske rensdyr, som var gode til at trække hans kage. Kage. Hans kane. Han skulle ikke have trukket sin kage. Sin kane. 2 stærke, stærke rensdyr, som fik pladsen i stedet for, blommeisen aller, aller forrest. Og så bagefter, så gik julemanden, han gik ind til nisserne, som var ved at pynte deres juletræer, og så spurgte han, om de ikke havde noget ekstra tryllestøv, for han var løbet lidt tør. Og det havde nisserne. De havde nemlig en hel spand fuld af tryllestøv, så han kunne flyve hjem, men de havde noget, der var næsten lige så godt. Der kom en lille nisse, som var 500 år gammel, og havde langt, langt, langt hvidt skæg, og langt, langt, langt hvidt hår, og en gammel, gammel slidt hat. Han kom lunden ud, nisser de små. Så han kom sådan lunden ud, sådan, eller tristen sådan, tup, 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 tup. Så sagde han, vi har fra øvrigt også en hel kiste fuld af pebernødder. Er der nogen, der har lyst til pebernødder? Ha, sagde Bamse. Lige det, jeg håbede, du ville sige. Må jeg få nogle af dine pebernødder? Ja, der er godt nok lige en ting. De her pebernødder, dem bak jeg, da jeg var en ganske lille drengenisse. Så de er nok et par hundrede år gammel. Men de smager nok godt alligevel. Sagde Bamse. Pebernødder, der er 200 år gammel. Dem bliver jeg næsten... 500 år gammel. Dem bliver jeg næsten nødt til at spise. Og så åbnede han kisten, og den var ganske rigtig fyldt med pebernødder. Og Kai, eller Bamse og Kai, de tog begge to en pebernød og puttede i munden. En lille smule bange for, at den ville være hård som en sten. Men det var den ikke, for den var bagt af nisser. Og nisser, de har altid en lille smule trylleri med i deres opskrifter. Så det var de bedste pebernødder, og de knasede dejligt i tænderne og smagte fantastisk, selvom de var flere hundrede år gamle. Og der kom andre nisser, og de havde både brunkager med og kleiner og julechokolade og marcipankugler og havregrynskugler. Og så også... Og hvad? Træstammer. Og træstammer. Hvad med æbleskiver? Og æbleskiver. Men der var faktisk... Skal vi ikke sige, at der kom en nisse ind der, hvad var det nu, jeg kaldte det? Nå, en træstamme. Og så sagde han til Bamse, her har du en træstamme. Og så sagde Bamse bare, hvad, fordi han slet ikke kiggede på den. Det kan vi godt sige. Så kom der en sød nisse, en lille drengenisse, som hed Børge. Han kom, han kom tristen ud. Han var kun 100 år gammel. Han sagde, du der Bamse, sagde han og prikkede ham på skulderen. Vil du have en træstamme? En træstamme? Man kan da ikke spise en træstamme, sagde Bamse. Og så han, at det var en almindelig kage, som ham her Børge, han stod med. Og så grinede han. Jo, sådan en træstamme vil jeg gerne have. Tak skal du have, Børge. Og så det allerbedste, der var den aften, det var, at hvordan der var... Hvordan kendte han nissernes navne? Ja, det ved jeg heller ikke, hvordan han kendte. Måske var det, fordi nisserne havde navneskilt på, tror du det? Ja.
Det kan vi godt sige. Men det allerbedste, der skete den aften, det var, at der var juledans. Og alle nisserne dansede rundt om alle de pyntede juletræer i sådan en fjollet nissekæde, hvor de holdt hinanden i hænderne. Og så dansede de rundt om alle juletræerne, som de havde pyntet. De lavede sådan en lang slange eller en lang kæde, hvor de holdt hinanden i hænderne. Og så sparkede de med deres træskofødder og med deres stribede sokker på. Og så sang de sådan en fjollet juledans, sådan en nissedans. Og jeg kan ikke huske, hvordan den lyder, men det var sådan noget. Jule, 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 jule. Hurra! Jule, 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 jule. Nej, nu er det jul igen. Og så bagefter, så tog de nu det jul igen, og nu det jul igen. Og midt i kæden, der var Kai og Bamse, og det var simpelthen en af de sjoveste dage, de nogensinde havde haft i Eventyrland. Og de grinede, og de grinede, og de spiste så mange æbleskiver, at de var ved at gå i stykker. Og det var så dejligt at danse ind i den der grænskov, hvor man kunne dufte julebagen, samtidig med, at man kunne dufte det der fantastiske grænduft. De skal ikke gå i stykker. Nej, der er ikke noget, der går i stykker. Men så mens de dansede, og lige da dansen var slut, og Kai og Bamse, de faldt om af grin i skovbunden, som var fyldt med grannåle og sne. Der var jo også lige en lille smule sne i skovbunden. Så hørte de en stemme, der kom ind igennem grantræerne. Kai, vi skal spise. Vi skal spise. Sagde Bamse, og Kai, han kunne ikke lade være med at grine, og så sagde han, jeg tror, min mor, hun bliver lidt skuffet, når jeg kommer hjem og slet ikke har lyst til at spise. Fordi jeg har spist så meget juleslik. Og så grinede både Kai og Bamse. Og så vinkede de farvel til alle nisserne og til julemanden, som stod midt imellem dem, og til alle rensdyrene. Og så fløj de op i himlen på blommeis. Væk fra Eventyrland og hjem til krattet og kravlede ind i haven igen. Og så Bamse, han lagde sådan sin arm omkring Kai, og Kai lagde sin arm omkring Bamse, som man gør, når man er rigtig gode venner. Og så siger de, det var godt nok et sjovt juleeventyr. Og hvad sagde moren så, da hun hørte det? Det er det, jeg siger. Og så sagde Kai, nu glæder jeg mig bare ikke til at gå indenfor og sige til mor, hun har garanteret at lave den rigtig god aftensmad, og så bliver jeg nødt til at sige, at jeg overhovedet ikke kan spise noget, fordi min mave er fyldt med kleiner og æbleskiver og flere hundrede år gamle pebernødder. Og så grinede de begge to, og så gik de indenfor. Du har lyttet til en Kai og Bamse podcast, fortalt og fundet på undervejs af Martin Christensen, med hjælp fra Jonas og Daniel.